spiller jeg på en spand og en trampolin, og det gør jeg ved at gøre sådan her. Jeg hedder Lene, og i det her nummer spiller jeg på xylofonen sådan her. Fløjte i det her nummer, og man holder her bag på fløjten ved det her hul, og så de her tre fingre her. Jeg spiller på xylofon i det her nummer, og det gør jeg sådan her.